det. 100 du har gjort det. Det er dig. Selvfølgelig har du gjort det. Du skal drikke. 100 du har brugt det 10 skruer. Jeg har gode skruereplikker. Okay. Vær stiv nok, så har jeg gode skruereplikker. Jeg synes, vi skal høre, så skal mig og Vic rate. Vi skal rate hans skruer. Og det skal du ikke filme. Jeg kan slet ikke se ud af de her briller. Det er meningen. Godt så! Tjep. Altså, jeg kan ikke komme med skruereplikker. Det er nemmere i byen, og når man er stiv og sådan, så kommer de til en. Jeg kan aldrig komme på skruerplikker. Jeg ser bare, du lægger med om bolle. Så fik jeg på video. Det er jo godt, hvis jeg ikke rigtig bryder mig om personen, så er jeg bare sådan, du ligger og lader mig tage på mig. Jeg kan hjem til dig. Jeg har det sådan, når man får følelser for en pige og sådan, så er det nemmere at komme med skruereplikker. Det synes jeg ikke. Men det er bare nemmere at komme med skruereplikker og sådan. Så det vil sige, at hvis Lærke var, så kunne Sangers komme med skruereplikker? Ja. Så gør jeg med 1000 skruereplikker. Okay. Jeg har aldrig været sammen med en blond. Blond? Jo, det har jeg. Jeg har været sammen med rødhåret også. Jeg har ikke været drik, altså. Så tag noget. Okay. Vodka. Har du plads til mig, eller hvad? Ja, vil du have vodka? Jeg vil have den her. Kun den her. Jeg drikker altså ikke i dag. Jeg har aldrig skåret en smøg på mig. Jeg har aldrig fået skåret en smøg på mig. Jeg har fået skåret den der... Jo, jeg har et ar lige her. Jamen er det sådan, hvis man asker, at det så røg ned på en? Ja, jeg tabte bare smøg ned i fingrene. Eller er det sådan, ja. Jeg er blevet skåret, der. Nej, det har jeg ikke, men det er blevet. Men... Ja, men altså, jeg har gjort det selv. Og jeg har gjort det også... Hallo, vi skal have noget film. Vi skal noget... Ej. Og du siger, du ikke slår. Nå, fucking aggressiv, mand. Jamen, så betyder det jo bare, at jeg holder af dig. Åbenbart. Kan jeg få noget af den der blå Dimsudut? Skal du have noget op til mig? Ikke vodka. Hvorfor? Kan jeg så have noget vodka i min drink? Jeg gider ikke så. Ikke så meget. Vi skal lidt mere. Gamle baner. Jamen, så hælder jeg mere op. Bare hælder op sådan en almindelig drink. Lidt mere. Tak. Vi skal høre noget Rocky's gamle baner. Hæld lige noget af det der blå op, så hælder jeg mere af det der i. Du skal ikke bare hælde så meget der blå i. Så får jeg helt blå. Hæld det der i, og så får du en skæl eller sådan noget. Okay. Eller suger. Jeg vil gerne have suger. Har du sådan metalsuger? Er det miljøvenligt eller er det plastik? Ej, hvor du godt. Det ligner... Det er sgu da mit, det her. Er det, du har fået på Lærke? Ja. Nå, okay. Jeg har lappet. Nå, det er fordi Lærke har det samme, som at skjolde på mig. Nå, men de suger, jeg har, dem har jeg fået på min mor. Nå, okay. Man kan også købe dem alle mulige steder sådan... Ja, men jeg har fået dem på min mor. Ja. Er der noget her i det blå? Du hælder bare i. Nej, jeg kan ikke have den helt fedt. Nej. Silas, vil du ikke bare fedt? Men jo, jeg skal nok gøre det. Jeg vil ikke drømme nok, det er sådan set. Den er ikke fedt. Jo, den er. Den er fucking fedtet, den der. Den er fedtet. Nå, tak. Du er da fucking fedtet, mand. Ja, den er. Fucking er fedtet, Silas. Den er lidt fedt, okay. Vasken lidt. Jeg vasker den. Vasken. Jeg skal vaske lidt, den er fucking fedtet. Det er så lidt nøjere, det der, du har der kamera hele tiden i ens ansigt. Ja? Er det ikke ubehageligt? Jo, lidt. Ej, ikke så meget. Det er fint nok. Så jeg lært lidt, hvis jeg nogensinde bliver kendt, ikke også, så kommer jeg altid få kamera op i ansigtet. Så har jeg lært lidt. Jeg bliver aldrig kendt. Jeg har lidt Siger du jo? Ja. Hvad skal du blive kendt for strikkeopskrifter, eller hvad? Ja, strikkeopskriften. Du bliver nogen af dine venner, der bliver kendt der. Det er dig, eller hvad? Ej, Silas. Hvad har du blivet kendt for? Hvad kan du? Hvad jeg kan? Jeg kan få gratis drinks og øl i byen. Ja, det er kendt for det. Sådan verdenskendt. Altså, det er lidt gay-agtigt, når man er fyr og siger, at man kan få gratis drinks i byen. Jeg kan ikke engang... Altså, jeg siger bare i går, ikke også? Det var piger, der gav mig drinks og øl og alt muligt. Ja. Jeg fik en shot af en gammel mand. Det er generelt piger, der giver mig drinks og øl. Men det er også mænd, der giver mig drinks og øl. Bare fordi... Bare herrefødsel. Ja, men... Hvordan fanden? Nej, det er fordi du som mand, og du så snakker med en anden mand, altså ikke sådan noget som... Altså, jeg er ked af at sige det, men lille lidt, den er ved at eksplodere. Ja. Det er lidt gay, Silas. Det er det ikke. Jo! Det er nej. Hvorfor er det ikke gay? Fordi du er en fyr, der får
gøre det. Nej, exactly. Ja, men det er fordi, at folk kan lide mig. Boldvej på en gratis drink, altså. Ja, men sådan, og så kender jeg også rigtig mange i byen, som også kender mig og sådan, på grund af min familie. Ja. Så der er mange, der giver mig drinks og øl. Hvad hedder din familie? Ja, det kan jeg ikke huske. Jeg synes, jeg sige Svang som Eriksen, men det de hedder en anden. Du finder. Mm. Jeg kan sige, Jeg har filmet 5 minutter nu. Jeg har fået hele jeres samtaler med. Det skal op på YouTube, det her. Nej, det skal jeg. Hold din fede kæft, det skal. Nej, det skal jeg ikke. Det skal ikke på YouTube. Nej. Det er vores egen private Jo, samtale. vi skal ikke klippe det først, så kan det sagtens. Jeg synes, vi burde lave en dokumentar. Det er allerede, mit liv. det laver jeg allerede på min YouTube-kanal, så det går egentlig meget godt det her. Jeg synes, vi burde lave en dokumentar om vores struk-aftener. Ja, exactly. Vi er i gang. Vores vennegruppe. Vi er allerede 6 minutter inde nu. Det er jo fucking nice. Den skal jo syge ting. Vennerne vil blive kendt, jo. Ja. Jeg vil gøre så! Prøv at overveje, hvor fedt det var. Ej, er det ikke jeg for den der dokumentar der? Ja. Jo, det er det. Hvad hedder den? Jamen, det er jo druk V2. Det der med sådan i real life. Ikke bare en film, bare real life, you know. Altså, druk har jo sådan været tilmeldt en Oscar, så hvis vi laver en dokumentar om druk i real life, så bliver vi jo verdensskandal. Ja, præcis. Ja. Jeg vil gerne være kendt. Det vil jeg ikke. Det vil jeg gerne have, du blød mit ansigt eller andet. Det skal bare være en fucking et eller andet ægplan for mit ansigt. Der er mange fordele ved at være kendt, men der er også mange ulemper. Du kan ikke have et privatliv mere, hvis du bliver kendt. Nemlig. Det er derfor, jeg ikke vil være kendt. Jeg vil gerne have lov til at være mig selv. Jeg har bare boet i en skov ude i Sverige, og bare sådan leve derude i skoven. Man kan jo altid gå undercover. Ja. Ja, sagtens. Der er sådan mange, der gør. De flytter til Sverige en dag. Ærligt. Nå, ja, men hvis du bliver aldrig kendt, så kan du ikke, så er der folk, der kender dig også fra Sverige og Tyskland og... Nederen. Ja, faktisk. Det kan jeg ikke lide. En 8. går i Tyskland, ikke? Eller et eller andet ting, der er lidt... Så er der bare folk, der snakker tysk til dig. Nej, ærligt, hvis jeg skulle bo i et land, hvis jeg skulle flytte fra Danmark, så ville jeg flytte til Tyskland. Men det er også fordi sådan... Hvorfor Tyskland? Okay, skal vi høre den? Og det er virkelig, den er meget kedelig. Begrundelsen. Det er der både er Mercedes og BMW og Audi. Nå, ja. Billig vægtafgift. Det er eneste grund til, at man skulle til Tyskland. Det er the car community. Det er Sverige eller Tyskland. Jeg vil gerne flytte til Tyskland med... Og så have en god løn, fordi det er et billigt slægt derhen. Jeg siger bare, billigt slægt. Okay, Silas. Du skal først ikke på alkohol, det er også billigt i Tyskland. Ja, det er det faktisk. Nå, så skal vi flytte derhen alle sammen. Jeg synes, vi alle sammen vi skal tage en tur, og så skal vi lege et eller andet hotel i Tyskland. Sådan et billigt lortehotel. Og så synes jeg, vi skal tage i byen i Tyskland. Det er rigtig slusket. Og Tim kører. Jeg kører. Ja, Tim kører. Og så har vi også Mikkel. Mikkel kører også kører. Ja. Der er sådan en lille smule bange, hvis Tim skal køre, ikke? Det gør vi. Det gør vi. Det er faktisk fucking fedt. Det kunne være fedt. Det kunne aldrig være fedt at have sådan en weekend i Tyskland, sådan... Ja. Jeg ved, hvor meget alkohol koster i England, for min hvad hun faster, hun har haft en mansion derovre. Vi har boet i baghaven, der er sådan en almindelig hus i baghaven. Det er faktisk nemt at komme til England, og det er også billigt. Det er meget billigt. Ja. Du skal bare selv finde dig hen. Det er ikke sådan, at en time eller to fra London. Men jeg tror også, det er nemmere at komme sådan med offentlig transport i London, end der i sådan... Det er de fleste byer. Jeg tror, det er en time fra London eller sådan noget, hvis jeg husker rigtigt, der hvor hun bor. Der er omkring Southampton, men lidt længere mod London. Der er pool. Hvad? Der er pool. Jeg mener, de har en pool derude, så skal vi ud i sommertiden. Jeg ved ikke, om hun gider herres med. Vi skal til England. Ja. Sommertrip til England næste år, ja tak! Det gør vi, det er vi nødt til. Der er nogen, der skal spare op i hvert fald. Hvem mener af mig? Det er ikke så dyrt igen. Ej, hvis vi skal på druktur i England, så bliver det nok lidt dyrt i længden, tænker jeg. Det er jo før. Drikke lidt før, inden vi kommer på flyet. Tror du så ikke, vi bliver smidt væk? Nej, inden vi tager i byen i England. Ligesom vi plejer at gøre jo. Ja, vi skulle drikke inden vi kommer på flyet, og så bare sidde der totalt på flyet. Vi drikker i flyet. Ja, og så ender vi med at få sådan her meget ja, så brækker og så ender vi bare sådan på køb på toilettet der, og så folk derude, og så der var bræk i alle gangene. Der var bræk i alle gangene, Men man kan ikke drikke i flyet jo, man kan købe alkohol på flyet. Ja, en øl koster sådan 45-50 kroner eller sådan noget. Ja, men hvad hedder det? Det er altså seriøst for det. Hvis jeg får det job i LKT, så får jeg 16-17.000 lærling. Så skal jeg nok et par op, så skal jeg nok. Men ellers så kan man jo bare så skal du nok give, og det husker vi. Ellers så har man jo flasker. Det kan man hælde noget deri.
Det kan man ikke putte i lufthavnen, jo. Nej. Man kan ikke putte væske i det kan man lufthavnen. faktisk Så hvis godt. den er lukket, men hvis man åbner den. Det kan man godt. Man kan købe, når man kommer forbi. Hvad man kan købe, når man kommer forbi alt det der security. Det er jo pisse. Så kan man Nej, det er det ikke. Det er tax free. Så kan man så købe Nå jo. derinde, så man kan sagtens tage alle sammen Ja, med i flyet. Men man skal købe det efter jeg tror, man er bibliotek og alt muligt. Ja. Ja, fordi man kan lave poison og alt muligt, du sådan at tage med, hvis man ikke biblioteker, så de har gjort så, det er bare security. Så efter man er biblioteker igennem, så kan man så købe alkohol derinde, så man kan tage med. Så Ja. det gør mig og min bror, da vi skulle til Rhodos i hvert fald. Er det Grækenland? Ja. Okay, så har jeg haft styr på lidt geografi herovre. Hvor ligger det sådan? Min søster har været der med, jeg ved sgu ikke, hvor det ligger. Det ligger jo i Grækenland, så skat. Ja, men hvorhen på kortet? Her. Det er i verden, men Ja, jeg ved ikke, hvor det ligger hen. Jeg ved ikke engang, hvor Grækenland ligger henne. det ligger nede i bunden. Hvis du kigger på kort, så ligger det næsten nede i bunden. Tror du, jeg kan finde ud af at kigge på et kort? Nej. Jeg har aldrig haft geografi i skolen. Fun fact, altså. Ja, Det er jeg faktisk heller aldrig, Men men Rhodos, jeg det er er sådan altid en ø. været god til det. Hvad? det er en ø. Det er en ø. Hvad er en ø? Ø. Rhodos. Ja, Rhodos er en ø. Rhodos er det. Jeg ved sgu da ikke, hvad en ø er. I Grækenland? Det er jo en ø for sig selv, eller Grækenland. Ja, Rhodos. Ja, Eller Rhodos, eller... Grækenland. Sådan. Det er der, min storebrors plejemor har et villa-ting et eller andet, tror jeg. Der har vi faktisk snakket om sådan her, mig, Jannik og Mikkel. Ja. Ja. Vi må finde ud af det. Vi må stikke hunde sammen og kraftigt mange holdet, og så må vi finde ud af, om vi Jeg er klar til at rejse til næste år i hvert fald. Ja, vi skal tage en rejse næste år. Ja, det er vi nødt til. Så skal det være et sted, hvor der er lidt varmere end her i Danmark. Altså, du... Thailand. 100%. Det var være med. Så kan der være sammen med Sten der, hvad de hedder det? Ladyboys. Ladyboys. Ja. I himmel eller andet. næste år. Ja, lige præcis. Det kan være fucking fedt. Ja. De kunne godt prøve at sige, hva'? Ja, en lille ladyboy. Vi tager alle sammen til Sunny Beach. Ja. Hvor er det her? Det ligger i Nej, hvor ligger det her? Michael Jackson? I Bulgarien. Det ligger i Bulgarien. Det ligger Sunny Beach. Ligger i Jeg tror Bulgarien. faktisk, det gør. Bulgarien. Ja. Men Sunny Beach, det er sådan, hvor alle unge de tager hen og drikker og sådan... Altså det ville være fedt, hvis jeg fik det der ledsagerkort, så man bare sådan kunne tage en gratis med på rejse. Eller ikke få rabat på rejsen, ikke? Så går jeg til en ære med. Men det får jeg nok ikke, for jeg har ikke så meget angst, men det ved de sgu da ikke ind i kommunen. De ved ikke, hvor meget angst jeg har. Ja, Det snyd jo. Det gør ikke alt på aktiesplån. Det gør det også. Livsærkort. Overhovedet ikke. Men det har jeg hørt, det gør med rejsekort og sådan noget i hvert fald. Nå ja, men du kan få livsærkort, hvis du har brug for en livsær. Det ved de jo ikke noget om. Altså, jeg har overvejet, Nej, altså hvis vi lige skal men- snakke om det, ikke? Altså jeg er meget seriøs diagnose. Ja, men du kan få en livsærkort, hvis du har brug for at have en livsær. Jamen, jeg kan ikke tage ud og rejse selv, sådan er det bare. Jeg kan godt være rundt i Danmark, ikke? Men jeg kan ikke tage ud fra landet selv. Det kan jeg se, jeg forstår Nej, det kan på jeg den ikke. samme Ja, grund. men du for eksempel min eks, Mille jo. Ja. Hun har en livsærkort. Så når vi siger i sommerland og alt det der, det er forlystelsesparker, ikke? Så kunne jeg komme gratis med. Men sommerland er jo, det er jo faktisk ikke gratis, det er bakken, der er gratis. Men sommerland skal man lidt hen, men det er bedre at købe... Men bakken heller ikke gratis, hvis du skal prøve ting jo. Det der kort, der hvor man kommer ind, man køber det der kort, ikke? Til at komme ind, det er billigere end sådan 4 almindelige billetter. Ja, det er rigtigt. Det var det i hvert fald dengang jeg var lille. Det har været sådan der altid. Man kan købe det 3 billetter, så tjene den nærmest. Ja. Jeg har været meget i sommerland. Ja, der er jeg også, altså her for Jeg boede sådan 4 km væk i mit liv, altså. 10 år plus, ikke også? Vi var der hvert år, mig og min familie. Ja, vi var der hvert år, over 10 år i streg. Så man har bare været der meget, så man, ja.